som I kan se, der er 2 pakker her. Og de her 2 pakker, det er nogle, jeg har fået fra Tasty Fruits. Jeg har lavet et podcast med ham, mini-podcast med ham her for nogle måneder siden. Jeg ved ikke, om I kan huske ham, Zeshan fra Tasty Fruits. Han var forbi mig i går aftes og afleverede de her. Og i dag, der skal vi lave unpacking, hvor vi især hvad det er, jeg har bestilt. I ved nok godt, at jeg har rigtig meget plads i butikken fortsat, desværre. Og de skal fyldes til. Og i dag, der får I lov til at se noget af det forsvinde i hvert fald.